Tak skal I have. Hanne Spanik på sopransax. Og så hørte vi Johannes Watt på bas. Og ikke mindst Henrik Holst Hansen på trommer. Vi fortsætter med et nummer, hvor vi lige tager pulsen en lille smule ned. Det er et nummer, som hedder Elak, og det kommer også af, at jeg har studeret i Sverige og boet derovre nogle år. Og der stødte jeg på ordet Elak, sådan her helt i starten, da jeg slet ikke kunne noget svensk. Så jeg vidste ikke heller ikke, hvad det betød. Jeg synes bare, at det var, nu har jeg skrevet et nyt nummer, nu skal det hedde et eller andet, som ikke var sådan Sunbeams eller Moon eller et eller andet stener. Jeg skal finde på noget, der er mere originalt. Og så det der ord, Elak, det synes jeg, det lød virkelig sådan lidt grønlandsk. Eller sådan, det lød meget sejt. Så kaldte jeg nummeret Elak. Og det var sådan et lidt smuk nummer og sådan lidt melankolsk. Og så tænkte jeg, nu må jeg hellere lige finde ud af, hvad det betyder. Og så betyder sådan ond i sulet, så det passer helt frygteligt. Men det er ligesom det sure med det søge. Altså nogle gange så, ja. Så nogle gange så er også bare ordlyden, der kan være. Det er jo ligesom en æstetisk inspiration. Elak, det lyder fedt, ikke? Så I må ikke sige til nogen, hvad det betyder. Så nu hedder nummeret det. Thank you.
Tak skal jeg have. Nu kommer der et relativt nyt nummer, som jeg har valgt at kalde for Burnout. Og det er jo, Burnout, det er jo den direkte oversættelse af jo udbrændthed. Så det handler om sådan det der med, at man kan ligesom få for meget af alting, og man føler sig ekstremt overvældet og hudløs, men så samtidig så kan man også være taknemmelig over, at livet prikker en på skulderen og siger, jamen, du skal nok overleve, men du er nødt til lige at mærke efter, du er nødt til at forstå, du er nødt til at skrue ned, og du er nødt til at give plads til, hvordan du har det, og bare sådan have følelserne fuldstændig uden på tøjet, og bare være fuldstændig sådan, man kan næsten ikke løfte sin arm, for man er så træt og udbrændt, men man er stadigvæk taknemmelig over, at man kan mærke rigtig meget. Fordi det er bedre at kunne mærke rigtig meget, end bare være ligeglad med alting. Så det handler om den der meget skrøbelige tidspunkt, hvor man pludselig standser op og kan mærke, gud, jeg kan høre mit hjerte igen, og man ligesom, okay, jeg er nødt til at starte igen forfra. Så det handler den om. Så det er sådan lidt melankolsk nummer, men jeg har forsøgt at skabe en ro i musikken i det nummer her.
Tak skal I have. Næste nummer er også lidt en, det er sådan lidt nostalgisk for mig at spille det her næste nummer. Det hedder We Complete, og det er cirka 10 år siden, jeg skrev det, så det var sådan lidt en anden tid, men jeg synes, det er sjovt at spille det, fordi det betyder ligesom noget andet for mig i dag. Men jeg kan huske, at dengang var det meget sådan en, ja, man kan sige sådan, der, man kan jo snakke om forventningens glæde, men man kan også snakke om forventningens tvivl, eller jeg kan huske, at det var sådan en tid, hvor der skete en masse gode ting, og en masse ting, man var i tvivl om, og med fremtiden, og hvad og det med musik, og skal man satse på det, og sådan en masse og sådan noget, kærlighed, og musik, og usikkerhed, og alt det der, det er sådan ungdoms, det der spraglede, meget flimrende følelser, alle mulige følelser samtidig, men i hvert fald en hel masse energi, og en masse uforløst lyst til alle mulige ting, og det kan jeg sådan, det kan jeg sådan dufte, eller jeg kan sådan høre det på musikken, at det repræsenterer den der sådan vildskab, som også er enormt melankolsk, og den der ungdomstid, som er så smertefuld, fordi der er så meget usikkerhed og så meget uvished om, hvor man havner hen og hvad man skal. Så det med at være lidt på den anden side af det, det er ret fint. Men også, at det er en tid, som bare aldrig kommer tilbage, fordi i den tid, der skete der også bare så mange ting, man ikke gør længere. Altså, man flippede bare ud på en anden måde, hvor folk de peger fingre ind nu, hvis man tager sig tosset. Nu skal man ligesom rette ind og se, hvor pæne og fine vi alle fire er blevet her. Sådan et par, sådan fire spidsborgere her, ikke? Vi er ikke så vilde længere. Men et enkelt glas vin i ny og næ om søndagen, ikke? Men ellers er lørdagen, men ellers så. Ej, men det er sjovt at spille den her, hvor jeg synes stadigvæk, den kan et eller andet stadigvæk. Så jeg synes, at vi spiller den nu. Og den hedder We Complete. Thank you.
nummer, der sådan bider sig selv lidt i hagen. Der er ikke sådan en tydelig start og slut. Sådan, harmonierne flyder ligesom meget sammen, sådan, som tilværelsen også kan være nogle gange. Ja, man går i sine egne tanker, hvor det sådan kører lidt i ring, men det er egentlig okay. Man kommer ikke til noget final statement. Det er mere bare, at man lader tankerne drive afsted. Thank you.
Det bliver mere personligt at tale ud i rummet. Tusind tak skal I have. Vi holder en kort pause, og vi har taget nogle plader med. Og det er med Big Bandet. Vi har ikke udgivet noget med den her gruppe, men det er jo samme folk og samme vibe, og faktisk nogle af de samme numre, bare med lidt flere blæsere, selvom han udgør det for mig. Giv mig en ekstra hånd alle tre. Pladerne kan rekvireres op i barn, som I selvfølgelig også skal støtte, for det her det er jo et fantastisk spillested, og det er sindssygt fedt at komme fra København, og så kommer man herover, og så er der bare mennesker og fed jazz og fede instrumenter og det hele. Det er fantastisk, så det er et virkelig værdifuldt sted. I hvert fald for os.
first speech was a long speech road seat. Det är exakt samma ordning som den andra. Exakt samma ordning som första set. Vad är det här? First speech road seat. Det er meget sygt forvirrende spørgsmål. Det er ikke samme spørgsmål. Det er første lov først. Og så den sidste lov først. First. Yes. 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 Y
det er også lidt drømmende. Det er jo tit, når man skriver musik, at det sådan, har lidt en, det kan nemt få en drømmende karakter. Men road movie, synes jeg, har en blanding af noget drømmende, men også rigtig meget retning. Det er ligesom, når man kører rundt, kører en tur enten på cykel eller i bil, eller hvad man nu foretrækker. Og at man ligesom bare lader tankerne flyve, bare lader landskaber passere forbi, og bare lade indtryk og impulser komme til sig, uden at tage det til videre efterretning. Thank you.
Thank you.
intro ved Johannes Vandt. Johannes Vandt, han kommer fra Nordkøbing, og fra samme by kommer Hannes Bennick. Er der nogen her, der har været i Nordkøbing? Det er et smukt sted jo, Nordkøbing. Og til alle jer, der ikke har været i Nordkøbing, hvad skal de se? Nå, nej, I skal selvfølgelig alle sammen snart til Nordkøbing. Hvad skal der? Bare håndbold. Men det er det eneste, man kan. Man kan spille håndbold. Fodbold er faktisk også håndbold. Der er noget for en værre smag. Hockey, basket. Basket. Ja, vi tager basket faktisk. Der er masser at lave i Nordkøbing, hvis man kommer der forbi. Så det er lidt uden for Stockholm. Det er lidt uden for Stockholm. En og en halv time sådan noget Stockholm. En og en halv time sådan noget Stockholm. Syd for Stockholm. Ja, halvanden time syd for Stockholm. Så det er ikke så langt. Det er ikke så langt. Altså man kører op på en formiddag. En lang formiddag. Hvis man kører nu, kan man være der i formiddag. Men hvis man er fra Dovne til at tage til Nordkøbing, så kan man tage til Holbæk, for der kommer Henrik Holst Hansen! Hey! Der er vi også håndbold. Yeah, right! Det er ikke hockey. Hvis man heller ikke giver at køre til Holbæk, så kan man køre ned til Svendborg, for der kommer jeg fra. Hvad så? Er der nogen derude, der får Ribe? Ej, nu har vi været hele verden rundt, næsten. Så nu vil vi kaste os ud på de store verdens have. Det næste nummer hedder nemlig Sea Widow, og det handler om de få steder på jorden, hvor der ikke er nogen, der har været. Det handler om de store dybder i Marianagraven for eksempel, hvor der stadigvæk er nogle arter af valer og underlige. Der er simpelthen så stort tryk dernede, så vi kan ikke komme derned som mennesker. Og der kan man sådan først tænke, ej, det er skræmmende, at der er nogle dyr og nogle væsener, som man ikke kan komme til, og det vi kan ikke undersøge alt. Men jeg synes egentlig, det er enormt betryggende, at naturen stadigvæk insisterer på nogle private områder, hvor vi ikke bare sætter os på det hele, fordi det er lidt en misforståelse, at vi bliver tryggere og lykkeligere af at vide alting og kontrollere alting. Så det er ligesom den her lille sang her. Det er en lille ode til de der små steder, hvor vi skal være så lykkelige for, at vi aldrig kommer. Fordi det får lov at være i fred. Det er så små hemmeligheder. Naturens små hemmeligheder. Det vil vi gerne markere med den her lille sang, der hedder Sea Widow. Thank you.
gerne sige tusind tak for en rigtig, rigtig dejlig aften her på Termansens. Henrik Holst Hansen på trommer. Johannes Watt på bas. Hannes Bennick på alt saxofon. Det har været rigtig dejligt at spille for jer, og klokken er allerede 8:15, så vi tager lige en hurtig sidste nummer, og så sender jeg trygt ud i natten. Tusind tak for nu. Dejligt, og tak til Termansens. Thank you.
balance, tror jeg, eller en lidt mere stille og rolig. Vi kan ikke, der er ikke mere benzin i gutterne nu, når vi de sidste hestekræfter skal lige skubbes i gang. Nej, lad os tage en stille og rolig ind og slutte af på. December-elegi, en dejlig lille vals. Lad os bare holde det helt kort med en verso. Okay. Og I starter mig selv. Og ja, jeg har valgt at kalde den her vals for decemberallergi, fordi den har lidt den her... Ja, så spørger det, eller hvad? Så billederne begynder at ryge ned og væk. Det er lidt uhyggeligt. Vi skal spille Ghostbusters i stedet for. Det er malerietelefonen. Jeg kan stå på nødstativet, jeg kan den godt udenad. Jeg står her. Hvis I lige tager alle billederne ned fra væggen, så kan vi spille i fred. Alt. Så kan vi få dig over ro ham på scenen. Du må hellere slå låget ned også. Bang! Hold på hal og briller. Sådan. Vi spiller. Vi giver det et skud. Hold på hal og briller, ikke? Nej. Kommer nu. Den er i gang, den var meget stille. Kan ikke høre det for alle de billeder, der ryger ned. Thank you.
Thank you.